Hej YouTube, og i dag vil jeg spille lidt Brawl Busters. Vi skal lige se om der er nogle baner, man kan spille. Zombie Survival. Ready. Men ja, det er The Strong Dogs. Det her er min tredje video, jeg laver, men jeg håber, den bliver god. Og jeg vil gerne se, om jeg kan gøre videoerne bedre hver gang jeg filmer og sådan noget. Men jeg håber i hvert fald, I godt kan lide den her video i hvert fald. Nu skal jeg i hvert fald lige prøve at spille det. Vi venter. Vi venter. Sådan der. Så kommer zombierne. Zombies. Shada. Nå, død dog. Bum. Slå ham der ihjel. Ej, det er næren. Eller, nej, det er det faktisk ikke. Jeg ligger på anden pladsen, så. Nej, nu ligger jeg på tredje. Døj. Bum, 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 bum. Kaching. Ja, hvis I gerne vil vide, hvorfor at I tror, at jeg er noob, og jeg er sådan noget, men det er jeg ikke, grund af, jeg har allerede haft en bror, men så lavede jeg en til YouTube-kanalen, så jeg har lige lavet en ny bror til YouTube-kanalen. Jeg har lavet den rent faktisk i dag. Jeg har kun spillet en kamp med den, eller to, eller sådan noget. Men jeg håber i hvert fald, det bliver stødt over. Boom. Die. Jeg har stadig ikke forstået, hvorfor der kommer en vind op af min når jeg skyder mit ulti. Bam. Attack. Kom så. Dø, dø, dø. La. Dø. Alle mennesker tager bare alle mine kills. Det er så nærende. Dag. Men jeg kommer også til at lave masser af andre videoer, LOL-videoer og sådan noget. Og I kan bare skrive subscribe, eller nej, ned i chatten. Det er, hvad I gerne vil se, og ind på kanalen kan I også skrive, hvad I gerne vil se. Og lidt senere hen kommer jeg også til at lave
lidt Far Cry videoer og sådan lidt. Jeg tror nok, det skal blive sjovt. Altså, når jeg laver Far Cry video, det kan godt være, at jeg laver en forfra en, hvor jeg gennemfører spillet. Og så har jeg også en, hvor jeg laver lidt forskelligt sjovt, hvor jeg har allerede gennemført spillet. Ja. Boom. Jeg kommer også til at spille Counter-Strike, og det bliver alt muligt. I skal også bare skrive og sådan noget. Og hvis der er et spil, jeg ikke har og sådan noget, og vi gerne vil helt meget gerne se, at jeg skal spille det, så kan I måske sende det til mig. Sende det til mig. Hvad hedder det? Ja, I kan give mig et eller andet spil, hvis det skal være sådan noget, men det bestemmer I jo selv. Altså om I vil give mig et eller andet forskelligt, et eller andet mærkeligt noget eller sådan noget. Lidt. Det kan være alt muligt, I bare kan give mig. Lidt for eksempel Saints Row 4, når den kommer snart. Det vil jeg meget med glæde spille til. Spil, og så I kan se det. Jeg vil med glæde være sådan, at I kan få lov til at jeg laver videoer til og sådan. Men det var bare nogle af startvideoerne, og der var ikke så meget, sådan helt vildt meget gameplay over det. Der kommer i hvert fald til at være bedre videoer, men vi ses YouTube.